Så har jeg tre bokler her. To af boklerne, det er sådan nogle lidt tynde bokler, som skal bruges til klassiko, når man slår sig langsvær, man slår sig svær skjold, slår sig med svær bokler. Der er det godt med sådan små tynde bokler. Så er der en bokler her, med trækant og læder. Så sådan ud. Så hvis man er interesseret i det, så skriv.